doing a very requested video, and that is to speak some Danish. And I kind of wondered, what, I don't really know what to talk about, so I decided that I wanted to read to you guys. It is one of my favorite books ever. It's quite, an older book, but it is amazing nonetheless. And it is called Nordkraft. And this book is a kind of a drama between a group of young people who live on both sides of the law. It takes place in a Danish city called Aalborg. And in the first half of the 90s, among people who do drugs, like there are substance abusers and pushers, and between dreamers and cynicals and lost parents. And they all have to keep moving on in their lives. And this story kind of goes into that environment. There has also been a filmatization over this book, but I definitely find the book a lot better. I think the movie came out when I was 17 or 18 years old, so that's a while back. But I thought that I would relax you with some nice Danish reading, and hope you will find it very enjoyable. So, first one here, the first half and the first part of the book is called Junkie Dogs, or in Danish, Junkie Hunde. And there is a short passage here that I'm gonna read to you, and it is in English. Cold sweat. I close the door. Shouldn't burn yet. The wires get hotter. Palms are glowing. This is hot. Meet metallic blood. This is open sweat. Show you with my fingers. Draw with the eye. With your own breath, I tear your lungs out the side of the blackest meadows. I make my winter dwelling and crush my bones. I'll sail out the window. I'll walk down the edge. I will not finish till I'm fully satisfied. It says here it's from the Sugar Cubes. Life's too good. So get comfortable, and I will start reading. Theo. Hundens nær. Hjørnetænderne er blanke af savl, og kæberne snappen sender et lufttryk mod mit skud. Jeg står med 300 gram hash, tapet fast til mit maveskin. Lige fra under brysterne, ned til
sårene. Dunsten gør schæferen vanvittig. Den skab kun en håndsbredde fra mit skridt. Dyret står på bagbenene. Hundesnoren udspændt gennem luften hen til panserens hånd. Halsbåndet graver sig ind i pelsen. Varm ånde bølger ud i den frostkolde aften fra hundens hals. Min ryg skraber mod muren, og støvlerne knirker mod den snavsede sne på fortovet, få meter fra hovedindgangen til Christiania, hvor 20 kampklædte politibetjente med hunde er styrtet frem ud af ingenting. Jeg forsøger at kante mig væk langs muren på bagsiden af loppen. Papiret fra koncertplakaterne knaser sprødt mod min ryg. Kan ikke komme nogen vegne. Til venstre for mig står 2 hashvarer og stiger slået på hunden, som holder os alle 3 i skak. Slap nu af, mand, siger den ene på dreven københavnsk. Stå stille, snærer mundvigen bag visiret af mig. Kan se hans blottede fortænder, stikkende øjne. Jeg har ikke gjort noget, siger jeg, og giver mig til at hulke. Schæferen bliver ved med at trække i snoren. En mand er væltet omkuld på fortovet. En anden hund har sine kæber om hans ankel. Omkring 15 betjente står lidt fra os på fortovet og på vejbanen og snakker uroligt sammen, mens deres walkie-talkies skrætter. Har du været inde og handle, junkie-luder, siger panseren. Det må være en Aarhus-accent, han har. Frem med klumpen, eller skal jeg selv finde den? Han griner svedent. Adrenalinet emmer fra hans krop. Jeg graver ned i lommen og smider en 4 grams rygeklump på fortovet foran mig. Kan jeg gå nu? Spørger jeg trodsigt. Nej. Hunden er slet ikke interesseret i klumpen. Nielsen, råber hundeføreren over mod et salatfad, der er kørt op. Hvor Asger lovede, at der ikke ville være nogen politiaktivitet omkring Christiania i øjeblikket, sagde han havde tjekket. Nielsen, som nu bevæger sig hen mod os fra salatfadet, er en af hundkøn. Måske noget med, at man bruger kvindelige panser til at undersøge kvindelige mistænkte. Og nu vil hun lade sine hænder løbe op og ned af min krop. Og de 300 gram fylder alt for meget, til at hun kan miste dem. Samtidig har det helvedeste, fordi jeg lige har fået mine sager. Ryster, fryser lige under huden. Hundeføreren tager et skridt frem. Schæferen hæver sig. Tungt lander poterne på mine skuldre. Kæberne snapper ud efter min hals. Nogen skriger. Det er mig. Han trækker hunden væk. Hans øjne stråler sygt af overlegenhed. Nielsen nærmer sig. Hysterisk skrigende flår jeg mine cowboybukser op. Når at se hendes opspilede øjne, mens jeg jager hånden ned i trusserne. Jeg får fat. Jeg trækker det blodige hygiejnebind op og kaster det i hovedet på hunden, som griber det i luften og giver sig til at knæve på det. Så knækker Nielsen sammen i knæene. 2 skridt fra mig. En stor brudsten rammer asfalten, før hun selv lander tungt og knuder sit ene ben ind mod overkroppen. En flaske knuses mod muren over mit hoved. Gennem en regn af glasskår ser jeg panseren sparke til hunden, som har mit hygiejneben stikkende ud fra begge sider af gabet. Og jeg tænker, at det ikke er en hashund, for det er en schæfer, mens jeg kigger ud til venstre hen mod Christianias indgang, hvor unge mænd dukker op og kaster sten og flasker, mens 10 kampklædte betjente er i løb hen mod dem med skjolde og tårgaspistoler og hævede knipler. Nielsen humper tilbage mod salatfadet. Jeg har ikke gjort en skid,
skriger jeg, mens jeg knurrer armen om mig selv. Jeg hører tårgaspistolernes dæmpede smæld, og ud af øjenkrogen kan jeg se gassen bølge frem henne ved Christianias indgang. Så begynder cheferen at trække i hundesnoren for at komme hen til kampen. Bliv der, biffer panseren, mens han trækker sin knibbel og følger hunden. Jeg er i løb hen ad Prinsessegade. Mine ben skælver. Drejer til venstre af Bådmandsstræde, og jeg halvvejs løber op og tuder og knurrer hashbladene til mig. Kanterne gnaver op i mine bryster, og tæben trækker ubehageligt i min hud. Må stoppe op, fordi mine bukser begynder at glide. Stadigvæk åbne. Snottet drypper fra min næse, mens jeg kigger ned. Sirener, lignende dæk. En hvid minibus med flere kampklædte betjente nærmer sig. Står og fumler med min lynlås. Fingrene stivfrosne. De drøner forbi. Synes jeg ser en betjent forme et ord med munden bag sit visir. Theo. Din mor. Dig selv. Dine mange fædre, tænker jeg. Finder en cigaret frem, mens jeg vakler videre. Tænder febrilsk. Suger hårdt. Trænger til en joint. Snottet løber ned fra min næse og gør cigaretten våd. Kaster den fra mig. Taxa til Hovedbanegården. Ind på toilettet. Jeg har knudet hashbladene så hårdt, at 2 af dem er knækket. Der er lidt blod i mine trusser, men jeg har et ekstra bind i inderlommen. Jeg kommer til at tænke på den gang, hvor jeg var i Marokko sammen med mine forældre. Vi fik alle sammen galopperende mussetyfus, og på vej hjem i flyveren havde vi hver et af min mors hygiejnebind på. Ingen af os skulle styre vores tarmfunktion. Det sivede ud af os. Jeg kommer til at fnise. Det lyder skingert. Slæber mig endelig ombord i et tog til Aalborg. Så udmattet, at jeg straks falder i søvn. Heltinden. Du er min lille heltinde, siger Asger, mens han holder mig tæt ind til sig. Kysser mig på panden, på håret, på de våde øjne, for jeg er begyndt at tude igen. Altså fordi jeg er lettet, og jeg slår ham på brystkassen, fordi det gør jeg bare. Askers 2 rottweiler, Chalve og Tripper står om benene på os. Det har sikkert aldrig set nogen hyle før, og de sykker mig totalt. Så, siger han, og jeg har lyst til at sige, at han ikke kunne være bekendt at sende mig derovre, når der var politi. Men det kunne han jo ikke vide. Og jeg hulker og føler mig teatralsk, fordi det var faktisk mig, der sagde, at jeg gerne ville. Både fordi det er mig, der kender engrosboucheren på Christiania, og fordi jeg også gerne vil yde noget til vores fællesskab. Altså, jeg er jo ikke bare sådan en nipsgenstand, og det er trods alt Asger, der lejer huset, vi bor i, og har ladet mig flytte ind, så jeg er fri for at skulle krybe hjem til mor. Det er også ham, der skaffer de fleste af pengene. Min vejrtrækning bliver ved med at sidde helt op i halsen. Kan du ikke lukke hunden ud i løbegården? Jeg kan simpelthen ikke, siger jeg. Jo, klart skat. Jeg sætter mig ind i stuen og ruller en joint. Klokken er 3 om natten, og jeg har behov for at sænke glasklokken ned over mig. Luk alting ud. Jeg kunne være kommet i fængsel. Hvad tænker jeg dog på? Tænder jointen. Det er rart. Jeg bliver langsomt hul indeni. Følelserne trækker sig væk. Ud. Så bliver det køligt. Min ånde er så frysende, at bagsiden af mine tænder gør ondt. Knæer.
tæt på at sprænges. Jeg har aldrig gjort aldrig gjort noget rigtigt. Aldrig. Intet. Føler mig uendelig dårligt tilpas. Har ikke prøvet det før. Har været smadret skæv, behagelig skæv, men aldrig angst. Sidder ved spisebordet. Det er jointen, som forstærker tingene, det ved jeg godt. Men jeg har det helvedeste. Jeg er ved at få en hashpsykose. Jeg har aldrig hørt om, man kan få det så skidt på en joint. Når det går galt, er det nærmere os på svampe eller LSD. Jeg har det ikke så godt, siger jeg til Asger. Du skal nok bare lige lægge lidt ned, siger han. Ja. Jeg vakler ind og lægger mig i sengen. Lader lyset brænde, og døren står på klem, så jeg kan høre Asger inde i stuen. Mærker, at jeg er klam i skridtet. Ser blod på mine trusser. Blødt igennem. Er kraftesløs. Er for kraftesløs til at forlade sengen. Hæver min bagdel for at trække trusserne af. Bliver med et blind. Falder ned i tomrum. Uendeligt. En stemme runger i mit hule legeme. Du skal lede efter svarene der, hvor de findes. På bunden af et bundløst hul. Jeg har hørt den før. Husker ikke hvor. Suser og tumler nedad. Luften visler. Ryg. Et ryg i min krop. Og jeg hænger stille. 7 cm over madrassen. Kan se igen. Kigger på uret. 8 minutter over 4. Bliver ved med at kigge på det. Sekundviseren flytter sig ikke, men jeg kan høre lyden. Klonk, klonk, klonk. Har ingen anelse om, hvor lang tid sådan noget var. Om det er 5 minutter, eller 12 timer, eller altid. Alt oven for næseroden føles som en grøn sump. Når jeg søger ud forbi mit kranium, er sumpen overalt. Prøver at holde fast i, at jeg er mig, men jeg har ingen anelse om, hvad det vil sige. Ved kun, at jeg aldrig har gjort noget rigtigt. Tiden står stille, og den larmer. Jeg sender ekspeditioner langt ud i sumpen. Eftersøgninger. De små stumper af mig selv, som jeg finder. Jeg kæmper mig tilbage med dem. Trækker dem hjem gennem det svampede søle og sænker dem ned under sumpen. Gemmer dem lige bag drøblen og er hele tiden bange for, at jeg kommer til at synke. Sluge dem. Rumlende lyde trænger ind. Drejer hovedet og ser Asger ved siden af mig. Snorkende. Kendte mig væk fra ham. 8.12 siger 8.12 siger ordet. Han skal ikke vide, hvordan jeg har det. Det er så pinligt. Svagt. Jeg vil ønske, min mor var her. Savner hende, men vi er ikke på talefod. Hun ved ikke engang, hvor jeg bor. I hope you enjoyed the reading, guys. And if you want me to continue to read chapters from Nordkraft, I would really like it if you could leave me a comment saying if you would like me to read some more.